Velkommen til den her unboxing video, hvor vi vil unboxe den her Georg Jensen Mystery Box. Og vi vil også unboxe de her Disney pakker. Men først til Mystery Boxen. Okay, sådan der. Så finder vi ud af, hvad der er nede i. Kigger lige her. Hvad er det? Det første vi har er rodfrugter! Yay! Fedt. Og så har vi, hvad har vi mere nede i vores Mystery Box? Tændstikker. Lad os lige prøve en. Fine tændstikker. Og så har vi mere. Piller til gamle damer! Yay! Med peberfrugtsmag. Det er vores store peberfrugtbue, det her. Du skal sætte ild til de der peberfrugter med tændstikkerne. Så har vi den her lille Georg Jensen. Hej, tak fordi du købte vores Mystery Box. Du skal også købe vores spejlsignal, æblepærer, vores dødsur og vores racistiske bog. Nu til Disney-kortene. I vores forrige video har vi unboxet de her kort. Jeg vil nu vise dem meget kort. Det her kort. Det her kort. Det her kort. Alle de her kort. Og er der nogen specielle kort? Nej! Vi fik ham her. Hvad var det nu? Vi fik Erling! Vi fik Erling! Den er ikke så god. Vi fik Erling! Fest! Skal der være noget fest? Erling! Mørke. Og nu til unboxing af Disney-pakkerne. Fab. Skal du ikke åbne pakken? Jeg tror, vi får lige starte forfra. Okay, vi fik den her. Den her! Hold den op i lyset. Fik den her. Endnu en herlig ting. Erling. Og så fik vi ham der, Doc Hudson. Han er fandme hot. Doc Hudson er fandme hot. Vi fik Erling. Legendary. Ja! Og nu til næste pakke. Jeg skal lige fabbe. Unboxing. Og vi fik endnu en fedtmule. Fedtmule! Og så fik vi Randy. Vi fik Erling. Og så får vi kongen. Og så får men jeg er kongen. Jo, det er ham rapperen, men. Og så er det Lynet af Queen. Det er sådan en special card. Og ham der Bumle Rumle. Den er legendary. Legendary. Næste pakke. Den. Jesus Christ. Ja, det er Vi venter. Vivaldi. Sådan der, er vi klar. Unbox. Tilbage med det. Vi fik Francesco. Og så får vi en fe, der hedder Sylvia. Og så Nora Moleko. Marlin. Nej, det er Nora Malik. Det er Marlin. Ja, what? Marlin. Det skulle da Nemo for at finde Nemo. Er det? Nej, det er Nemos mor eller sådan noget. Hans mor. Jeg tror også, det er henfødt, det der. 80. Vi kalder ham Martin for nu af. Det er Martin! Hvis man bare lige lader til, så er det Martin. Det er Martin! Nej, det er Merlin, for nu kan jeg hedde Merlin. Så åbner vi den næste pakke. Må jeg bare stort besvær med? Må jeg lige prøve at åbne? Stort besvær. Det må være fordi, de er super gode derinde i den der pakke. Så de er nok lidt svære at få ud. Sådan. Okay, nu han har superpowers. Kom så. Lad os se, hvad der sker. Det er første kort. Legendary! Mickey Mouse! Næste kort er dronning Clarissa. Mega dårlig. Det er Geo. Graffiti! Lad os gå ud og male noget shit. Det var så, okay, sådan der. Det var så alt for denne unboxing video. Håber vi ses med i næste gang.